Hvad er dialog? Dialog er en kvalitetsbetegnelse, som betegner en samtales kvalitet. Dialog er den bedste kvalitet, som en samtale kan have. Samtaler af dårlig kvalitet kaldes for skænderi, tilsvining, krig. Hvis samtalens parter skaber dialog, så løser de deres konflikter. Hvis de ødelægger dialogen, så står de tilbage med en uløst konflikt. Det er altså vigtigt, at vi skaber dialog, og du skal vide følgende. Dialog opstår, når man forstår hinandens behov. Det er nemt, for vi har de samme behov, f.eks. tryghed, omsorg og plads til leg og udvikling. Det er også nemt at ødelægge dialogen, hvis man f.eks. taler grimt, lyver, håner eller skifter emne, truer, tvinger, er voldelig, misinformerer eller gør sig selv til offer. Sagen er, at vores idé afgør, hvordan vi taler med hinanden. Vil du kun hjælpe din klan, din nation eller dig selv? Eller vil du også hjælpe dine medmennesker? Vi tager den lige en gang til. Det er din pligt at skabe dialog. Du har set video 3. Lav nu opgave 3.